God torsdag og rigtig hjertelig velkommen til denne uges udgave af Proces Podcast. Podcasten, hvor vi går i dybden med kreative processer blandt en udvalgt musiker, jeg har med i studiet. Over for mig i dag sidder ingen ringer end Nyx. Velkommen til, Nyx. Tak, Nyx. Det er, hvad man godt at se dig. I lige måde. Det har været en lang, fantastisk sommer. Ja, det lader jeg mig fortælle. Ja, jamen 100, jeg kan ikke klage heller. Jeg har været masser af gang i fede ting, og så ja. Og det føles jo lidt passende, at vi sidder her nu på optagetidspunktet slut august, fordi for et år siden, der sad jeg over for dig og lavede et interview, som endte med at blive forsiden på GAFA for oktober måned sidste år. Fuck, det er vildt, at den er snart et år siden. Det føles passende at lave en status nu på en eller anden måde. Det behøver ikke være sådan helt ned på punkt, så skete det, så skete det. Men bare lige sådan, hvad er der sket siden sidst i Annaland, i Nyxland? Jamen sidst, at vi sad på en café ved Islands Brygge og sad og snakkede, og hvor jeg kan huske, at du sagde sådan, jeg tror altså, de overvejer at bruge dig som gaffeforsked, men jeg er ikke helt sikker, det ville være super nederen, hvis jeg sagde det, og det så ikke blev til noget, men siden der, så kom jeg på forsiden med gaffe. Mm. Du havde ret. Du havde fandme ret. Og jamen, så spillede jeg en tur på 12 dagtur. Ja, ja, det var dope. Jeg startede i Lillevækker, et fyldt Lillevækker, og var rundt i hele Danmark i lidt over en måned. Og jamen, har udgivet en plade. Og så har jeg bestået en masse eksamener ude på konservatoriet. Yay! Og så blev jeg booket til Nemoland søndagskoncert dagen efter, at vi havde spillet Lillevækker, faktisk. Og jamen, så blev vi booket til Roskilde Festivalen. Ja, så sådan, det er, ja, proces, ja. Så det har været sådan, ja, hvad der er sket siden GAFA. Så fint forsøg. Små, sunde skridt. Ja, præcis. Dum, lidt af gangen. Det er ligesom det skal være. Ja. Og så fortalte du mig, at du havde en juli helt i første gear. Ja, det var så rart. Det var så rart, og det er sådan, det er spøjs nogle gange, det der med, tror jeg sagde til dig sådan, jeg har haft den bedste sommer i mit liv, og det har helt sikkert noget med Roskilde at gøre, og hele juni, der var så intens og så sindssyg, sådan, men det havde også lige så meget at gøre med, at hele juli var en, altså har jeg ikke lavet noget. Altså jeg har ikke lavet noget. Altså jeg har ligget derhjemme på min altan og bare chillet så hårdt, og jeg sovede så meget. Jeg tror, jeg sovede en måned. Og så sådan, og bare, ja, sådan, gået lange ture, og har set på min kæreste lave hjemmelavet limoncello. Og så sådan, det har jeg lavet. Det har været så dejligt. Har du smagt den limoncello også? Ja, den er fucking god. Det skal man have lov til, helt ja, sikkert. Ja. Bro, det er altså også hiphop-livet, det der. Ikke? Man tømmer tanken, og så fylder man den lige så stille og roligt op igen. Ja. Både energimæssigt, men også med indtryk og inspiration. Absolut. Du sagde noget lidt spændende. Vi skal i gang med at høre din musik lige om lidt. Du sagde noget lidt spændende til mig lige før, som jeg kommer til at lige smide en lille tråd på nu, så følger vi op på det senere. Mm. Men du sagde til mig, at du faktisk også var kommet i gang med at skrive igen. Ja. Jeg har altid nogle perioder, og nu fordi jeg kender mig selv så godt og har oplevet det så meget, så tager jeg det ikke lige så panisk, men jeg har tit jævnlige skriveblokader. Altså sådan, hvor at jeg sidder og tænker og siger højt og græder og er sådan, det er slut nu. Jeg kan ikke skrive mere. Det var det. Det var det. Jeg kan ikke mere. Og så kender jeg mig selv godt nok til at vide sådan, at okay, når du er der. Okay, rolig. Det skal nok komme, og jeg har ikke, altså sådan, vi prøvede virkelig ihærdigt sådan at lave den der gode single, som alle artister skal, inden de skal spille Roskilde, og inden at alle radioværterne går på ferie, hvor så altså, skal man lige have sådan den rigtig gode single ude, hvor at folk også sådan skal kunne klappe på 1 og 3 og sådan noget, ikke? Altså, det kunne vi bare ikke. Hver eneste gang, jeg gik i studiet, så skrev jeg noget pis. Altså sådan, fordi jeg blev ved med hele tiden at sidde og fokusere på, sådan, hvad folk skulle kunne synge med på. Eller hvordan folk skulle kunne danse i et eller andet. Og det er jo ikke en sund proces. Det er jo bare et produkt. Så er man allerede herover i et eller andet sådan mega overkritisk tænkning. Hvor man hele tiden ser sig selv udefra.
Det er mega usundt, og det kan jeg i hvert fald ikke arbejde i. Det tror jeg, der er mange, der kan, men det kan jeg ikke. Så sådan, hver eneste gang, jeg rammer den, hvor jeg føler, at jeg skal præstere, så kan jeg ikke skrive. Nej, for det hænger vel lidt sammen med det her med, at så længe du skaber frit uden forventninger til dig, eller lige så længe du skaber noget, og man ligesom er på et come-up, men lige så snart det så begynder at være sådan, okay, nu skal vi også have den her, der pejler ovenpå. Du har adresseret din musik før i nogle numre, hvor du snakker om det her med, altså, hvordan branchen på en eller anden måde modarbejder kreativiteten, hvilket jo i virkeligheden er sindssygt at tænke på, ikke? Altså, mange af de ydre strukturer, der ligger i at have et kreativt liv, er jo sindssygt modarbejdende for at være kreativ i virkeligheden, hvis man gerne vil ud og have en monetary version, altså en kan man sige, indkomstmæssig, kunne leve af det, eller have en eller anden form for indtægt i det, ikke? Jo, absolut. Og sådan, og jeg tror virkelig, sådan, jeg tror virkelig det der med sådan, at blive god til at lukke ude. Jeg tror, jo mere folk kommer ind under huden på dig, udefra, og det behøves ikke at være nogen fra musikbranchen. Det kan jo også bare være sådan, alt for mange, man lukker ind i sit kreative rum. At hvis man bliver ved med at sidde og lytte på alt muligt, de får lov til at komme ind under huden. Jamen, så sidder du med alle mulige menneskers meninger til, hvad du skal, i stedet for bare at koncentrere dig om, hvad man selv synes er fedt. Og det er jo klart, det kan du ikke skabe i, fordi alle har en røv, alle har en mening. Altså sådan, det er jo bare fucking sådan, det er. Meninger er ligesom røvhuller, alle har et, og de er fulde lort. Præcis, altså sådan, det er jo, så kan du blive ved med at sidde og lytte på alle mulige, og de folk er tit pisse uenige. Altså, det har virkelig været fucking vigtigt, sådan at måske også bare opgive. Altså nogle gange, jeg hørte engang en sige sådan, hvis at det der med, i stedet for at blive ved med at kæmpe i noget, der er hun sådan, så bare giv op. Det synes jeg er helt vildt smukt. Det der med, og så lad nogen gribe dig. Og så vær i det at give op. Altså, det der med, i stedet for at blive med at presse sig selv til at skrive noget, der ikke kommer, så bare give op. Og så vær sådan, så gå i øvelokalet i stedet for, fordi det er der, du har din hjerne. Så giv den fuld smadret der, så du sørger for, det blev jeg nødt til, så jeg kunne sørge for at lave den fedeste koncert til Roskilde. Og så kunne jeg komme videre. Der er også noget med at blande faserne sammen, ikke? Man skaber, man er udgivende, og så er man idékrægerne. Det er sådan, hvis man blander dem for meget sammen, jeg oplever det også selv med min egen kund, og selvfølgelig med andre ting, jeg laver, podcast, øvrige jobmæssige ting. Du kan ikke, du er nødt til at kunne lægge de her siloer lidt fra hinanden, fordi ellers så prøver du at lave det hele på en gang, og det bliver frustrerende for dig på en eller anden måde. Så ligesom lykke det videre. Jeg får også lidt Charles Bukowski, don't try, du ved det der med, fordi hvis du skal prøve rigtig hårdt for at få din kunst ud, så er det måske ikke det, du skal lige nu. Nej. Præcis. Jeg synes, det er passende ord, inden vi går videre nu her og lytter til et nummer, som er Nyx' største hit. For at lave jer alle sammen. Det kan flue svampe bullene ud på sakkergang, før jeg slutter af med bredde imod i kanerstammen. Hey, smæk, du spiller min tid, gør min fredag lang. Gud, komplekser med i bånd, til vi falder sammen. Jeg er ikke en sladderhank, men lad være at sige, din pik er stor, når du ikke tager den frem. Helt nøgen, når jeg skriver, det at jeg har. Du burde kende til det som en handelsvar. Sætter mine ord i glas og ramme, svinger champagne, sablen og bobler under pandelam. Snor mig danse frem som en pandeslang. Tikker, tikker, grøm i støn og flydende sirenesang. Genghis Khan i andedam. De forbrækker nakker hjertebank. Disco, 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 se mig nu. Jeg kan ikke stoppe, hvad der galt med mig. Disco, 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 se mig nu. Tror du, det er for sjovt, jeg på alles læber. Disco, disco, disco. Jeg laver et procesværdigt radiofade her lynhurtigt og stiller dig det spørgsmål, jeg stiller alle mine gæster. Nyx, hvad hørte vi lige her? Vi hørte min debut single. Den første ting, jeg overhovedet nogensinde smed ud i Nyx regi. Ja? Ja, nu. Simpelthen. Ja. Den fylder 4 lige om lidt. Ja, det er sygt. Er det ikke lidt vildt? Jo, det er sygt. Jeg kan huske, jeg tror, vi har snakket om det før, jeg kan huske, vi udgav vores første fritløbssingle samme weekend, som du udgav dit første nyksingle. Lidt modsomt, faktisk. Det tror jeg faktisk er rigtigt. Ja. Så der er sådan et datering, der er sygt. Nå, sygt. Jamen altså, nu, den har jeg hørt mange gange efterhånden, både live og på pladen. Mm,
Yay, dejligt. Jamen, det er et fedt nummer. Så det spiller. Tak skal du have. Fortæl lidt om, hvordan det her nummer blev til, og du snakker, og du, i tale til det, du også lidt selv, men der har været noget før, nu der kommer noget efter, hvad, det er ligesom et skillepunkt på en eller anden måde? Jeg tror, hvis jeg skal gøre det visuelt, og det kan jeg godt lide, så havde jeg det lidt som, det har jeg haft flere gange, måske to gange, og den ene gang var her. Jeg havde lidt som Ulrik Thomsen i Blinkende Lygter, hvor han har været låst inde i det der skab, eller i sådan... og op i det der fucking sommerhus, hvor de ender med at åbne restauranten, og hvor at sådan, at når han endelig bliver låst ud, altså eller kommer ud, og de andre, de er sådan, er du okay? Og sådan, og hvor han bare bliver ved med at sige, jeg har det fint, jeg skal bare ud. Jeg vil ud. Jeg vil gerne ud nu. Og han bliver ved med at gå, og sådan, jeg vil bare gerne ud. Ja, jeg vil ud. Og han går, og han går ind, så han bare sætter sig med alt tøjet i havet. Den oplevelse har jeg haft, rent karrieremæssigt og musikalsk flere gange. Altså, jeg var så træt. Jeg ville bare gerne ud. Altså, jeg følte mig totalt fastlåst i alt muligt. Jeg var lige gået fra et fast producersamarbejde, hvor at der var nogle rigtig, rigtig... altså, sluttede rigtig ubehageligt. Hvor at jeg... blandt andet blev truet med, altså med fakturer på altså 230.000, hvis det var, at jeg ikke fortsatte, altså blev tvunget ind i forskellige samarbejder. Der var en hel masse ting, hvor at jeg var fucking done, og så tror jeg, jeg følte, at uanset hvor jeg gik hen, så havde jeg det sådan et Tetris-agtigt. Jeg passede aldrig rigtig ned. Altså, der var lidt sådan 100%, hvor det var sådan, der hører jeg til overhovedet. Sådan har jeg ikke haft det i dansk hiphop. Og så X'eren og jeg, vi møder hinanden i virkeligheden måske et års tid, før vi laver det der. Nu, hvor at vi eksperimenterer med alt muligt. Vi eksperimenterer med grime, vi eksperimenterer med meget sådan West Coast lyd. Vi laver nogle forskellige ting. Og vi står begge to et sted, hvor at vi gerne vil noget andet end det, vi måske laver lige nu. Og lige pludselig, så jeg tror egentlig bare, at X'eren, han fandt nogle hurtige trommer. Altså sådan, det der nummer er lavet meget, meget hurtigt. Og det er jo apropos processen, det der er ret sjovt, ikke? Sådan, at selve versene var skrevet næsten med det samme. Så var der en rette session på, altså vi havde to sessions på det her nummer, men det var sådan en, at vi, jeg tror begge to, vi havde brug for at springe ud i noget andet og gøre noget andet, end hvad folk var vant til måske at se os i. Og så havde vi prøvet en masse forskellige ting, og så tror jeg bare, da vi hørte det der, der var vi begge to sådan, den er der. Den er der. Og jeg kan ja, altså, og det er jo bare, det er jo vildt spøjs. Altså sådan, og det lyder jo sygt arrogant, når man kan sidde og sige, ja, den er der. Og, men det vidste vi. Sådan, den er der, og jeg kan huske, at jeg sagde, det skal være min første single. Var der mange i contention på det tidspunkt? Altså havde I en pool af singler, eller hvordan fungerede det? Nej, vi havde ikke sindssygt mange, men sådan, vi havde alligevel en del. Og jeg kan huske, altså sådan, at det stod bare ret lysende klart, og hvor vi begge to var sådan, ja, yeah, let's go. Det er tit en proces, vi faktisk tit snakker om, fordi at det er skabt så hurtigt og så intuitivt og så lejende. Der har ikke været nogen andre i studiet, der har ikke været nogen, der har fortalt os noget, vi har skulle gøre. Vi gik bare ind og gjorde på en eftermiddag. Og jeg tror, sådan tekstmæssigt har det jo bare været mig, der har været sådan, fuck! I skulle se mig nu. Fuck, der er ja, lidt sådan kid greatest hits energien. Altså sådan, selvom man ikke har lavet en plade før, så bare kalde den greatest hits, hvor det sådan, sådan tror jeg også, jeg havde lidt nu. Sådan, altså at debuten hedder, at de skulle se mig nu. Sådan, ja, hvorfor ikke? Hvorfor egentlig ikke? Vi kastede den ud, og vi havde en plan, altså vi havde en meget dedikeret plan, fordi vi begge to er vokset op i hiphop-miljøerne, hvor at
vi måske også begge to har oplevet på egen krop, men også på andre, sådan, hvordan en udgivelsesplan hurtigt kan gå i fucking vasken. Og hvor og så står man med et nummer, man har ikke nogen opfølger, og så går det hele sådan bare lidt, så bliver man lidt glemt hurtigt. Så vi havde sådan en lang række med numre, hvis vi var klar til at skulle udgive efter det. Og jeg tror også, at vi havde sat et nummer, der hedder Kanin, op til, vi havde allerede uploadet det til Spotify nærmest samtidig med nu. Nok ikke helt, men tæt på. Og vi udgiver nu, og sådan, okay, vi kom på New Music Friday, nå, men dejligt. Og så gik der 14 dage, og der skete ikke rigtig så meget. Og så fik jeg et opkald fra, DR, P3, hvor de var sådan, hey, nu, fedt, det er månedens kanon på P3, det bliver spillet. Det skal spilles hele måneden på P3 og præsenteres, bla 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 bla. Og det må jeg gerne. Ja, ja, sådan, det er fint. Eller sådan, ja, og så opfordrer de kraftigt til at lægge et andet nummer op inde på Kaja Kanons hjemmeside. Fordi at så kunne man være med i Kaja Kanonen, hvis man nu blev en af de 10, der blev udvalgt-agtigt. Og så gjorde jeg det. Og så ringede de igen. Vi har tænkt over noget. Meget kort tid efter. Ja. Så var de sådan... Tillykke, du skal være med i Kaja Kanonen. Så jeg havde min debut i DR's koncerthus. Simpelthen. Og var det ikke noget, det var noget corona-overlap et eller andet stadigvæk? Noget, du, hvordan var det, det var? Kan du regne med, 10 ud af 10, du vil stå i DR's koncerthus foran 20 mennesker. Så må du også prøve så det. Så det lyder helt sikkert, det lyder rigtig lækkert, men altså, det var specielt. Til alle, der har prøvet at spille til et eller andet jam eller et eller andet lignende, hvor der ikke dukkede så vanvittigt mange mennesker op, ikke? Så står man på et spillested, der kan holde 200, og så står der 25. Fair nok, okay, det er intimiderende nok i sig selv. Ja. Stå i et lokal, der kan holde 2.500, hvor mange nu kan være i koncertsalen, og man står bare der, hej. Og så har I med noget bagved. Ja, men der er også bare det der med sådan, vi vidste heller ikke helt, hvem vi altså, jeg vidste ikke helt, hvad jeg var stadig. Mm-hmm. Det var bare noget, der lige pludselig bare fik succes. Ja, altså, sådan på, altså, det var bare noget, som de lige pludselig gerne ville have, og noget, de ville bede om, og noget, de ville høre. Og så har det været en rejse i, at sådan meget efter faktisk, jeg hele den her debut, sådan, hvor at jeg tror, jeg blev meget sat i kasse, som sådan... Ja, sådan Vestegns rapper. Det har vi også to har snakket om. Det har vi snakket om før også, ja. Ja, det har vi faktisk snakket om før. Så det der med sådan, at jeg kan huske, at Kaja Kanon var meget sådan, hvorfor lavede du ikke mere af sådan noget her musik? Det kan vi brande og sælge til folk. Præcis. Og hvor, det var ikke det, de sagde, men de spurgte mig flere gange, men hvorfor? Hvorfor ikke? Og hvor at ja, sådan, det jeg har virkelig brugt lang tid. Og det er sjovt, ikke, det der med, når man så laver et nummer, der, hvor det handler om fuck jer, så kommer de kraftedermame med alle sammen. Og så, altså, så skal man stå med deres shitty meninger. Men, så det er vel igen kreativitet, der møder forventninger på en eller anden måde. Fordi igen, er der nogen her nu, der kommer udefra og siger sådan, nå, men det kunne vi da godt lide. Vi kunne da godt brain dig ud som de her heavy trap drums, så du kan ligge her og lige lave lidt sneaky, low-key, Rune Rast, startier produktion. Altså, du sådan, yeah. Hvorfor vil du ikke lave det? Det kan vi bedre forstå. Og så gik du en helt anden vej på dem. Ja, men det var også det der med, sådan, jeg tror, sådan både X'erne og mig har været meget sådan, det skal føles fucking rigtigt, og vi vil begge to godt lave kunst. Ja. Vi vil gerne begge to godt lave kunst, og det lyder mega højrøvet, men det vil vi gerne. Og hvor det er sådan godt, jamen, altså, vi har sgu ikke rigtig tid til at sidde og please nogen, og det er heller ikke folks, altså, heller ikke dem, der var der, og jeg tror, at, men uanset hvor sikker i det her, jeg lyder, så har jeg været sindssygt usikker samtidig, fordi at ord fucking sætter sig som tatoveringer. Altså sådan, de er svære at vaske af. Ja, ja, selvfølgelig. De er fucking svære at vaske af, så jeg har været vildt meget i tvivl om sammen. Skulle man så bare lave lidt mere af det, eller hvor kan man hugge en hæl og klippe en tog, eller sådan, hvor, hvad skal jeg gøre? Altså, mm-hmm. Så jeg synes, det har været, så selvom at jeg ligesom synes, at jeg sprang ud i noget, der var vildt tjekket på rigtig mange måder og meget gennemarbejdet, hvis jeg selv skal sige det, så synes jeg samtidig, at altså, så har jeg stadig været overrasket over, hvor forvirrende en proces det har været, fordi at det er så svært at slukke for folk udefra, der alle sammen har en mening om, hvordan man skal være.
Okay, men jeg kræver lige den her lige hurtigt. Sindssygt god punktum for det der engang. Du vil gerne lave kunst. Jeg spørger mine gæster rigtig ofte, om det, de laver, det er kunst eller håndværk. I hvor høj grad det er de to dele der. Hvordan ser du det så? Jamen, selvfølgelig er der håndværk. Og jeg synes, at for at være en jeg tror ikke, at man kan sige det ene uden det andet. Jeg tror, at der er... Jeg synes, at man skal blive fucking dygtig. Altså, man skal have den der værktøjskasse, tror jeg. Og så skal man glemme den fucking værktøjskasse. Sådan, så man ikke bliver en slave af den. Og så skal man... Jeg har haft rappere over, der har været sådan... Der samtidig med, at de synes, at pyntpladen var fucking fed, så spørger de også stille og diskret ind til, at jeg jo ikke rimer så meget på den. Ja, det er klassikeren. Ja, det ved jeg da godt. Altså sådan, jeg har været i det her miljø fucking mange år. Altså, jeg er fucking god til at rime. Jeg ved udmærket godt, hvor det rimer fucking shitty. Og sådan, ja, det rimer fucking shitty. Mærker, det rimer overhovedet ikke særlig godt. Sådan, men en flot følersang, altså sidder man og får det lidt mindre føleren, hvis der er det ikke lige rimer tredobbelt eller trestavelses. Det gør jeg ikke. Det gør være nogen, der gør det. Det gør jeg ikke. Så jeg tror, at man selvfølgelig er det fucking vigtigt at have et håndværk, for ellers kan du ikke skabe. Du kan ikke bygge et fucking... Du kan ikke skabe... Du kan ikke male Mona Lisa under hans teknik. Det er så også rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg vil også gerne lige skynde mig at sige, det her sådan... det der med, du, på en eller anden måde, man er blevet så god til at rime, at man ikke behøver at gøre det hele tiden. Eller at man kan gå ind og sige, okay, jamen jeg kan tage de her metriske rim, hvis du skal gå ned på det nørdede niveau, ikke? Altså sådan, hvis du siger, nu siger du mærker, vi skal også måske høre den senere. Hvad hedder det? Men i hvert fald det her med, at eneste og spillested rimer jo ikke, men hvis du ligger den på den måde, eneste og spillested, altså sådan, så kan du få noget rim ud af det, på grund af den måde, hvor stavelserne ligger i en eller anden måde. Mark Johnson gør lidt det samme med nogle af sine rim, hvor det ikke er nødvendigvis et ord af stavelse, for stavelse har det helt store parallel over for hinanden, men som stadigvæk har noget på følelsen og udtrykket. Det er jo ikke fordi, at det ikke har et flow. Det er jo ikke fordi, at det ikke flyder godt. Og der kan rim nogle gange godt blive for en spændetrøje også jo. Altså siger jeg, som jeg elsker rim, det er ikke det. Men det kan godt blive en spændetrøje, hvis man er så optaget af, at de skal sidde så meget minutiøst i skabet, at man lige pludselig forbigår det, man egentlig gerne vil have sagt. Præcis, jeg er fuldstændig enig. Og det er også derfor, at igen, jeg synes selvfølgelig, at det er... Jeg ville synes, jeg var en dårlig rapper, hvis jeg ikke fattede noget om rimstruktur. Selvfølgelig, sådan, at det er da regel nummer 1, lær rim. Regel nummer 2, lær flow. Er det den, der er rundt for dig? Ja, fordi jeg synes, at rim påvirker ens flow. Forstået, ja. Ja, altså, du skal selvfølgelig lære at tælle til 4, det er klart. så lær at tælle, hvis du kan det, lær rim, og så kan ens flow blive påvirket af ens rim, jo. Så sådan, men jeg synes virkelig, at du skal selvfølgelig kunne værktøjskassen. Men jeg elsker at kunne sidde i situationer, hvor jeg selv kan skrue op og ned for, hvad jeg har lyst til at skrue på. Og det også kan være et valg at sige... Tænk ved sorg. Det eneste prosadigt på min plade. Der skulle heller ikke være flere digte, vil jeg sige. Men sådan, tænk hvis det havde rimet. Det havde ikke haft det samme. Fordi en ord står altså også bare nogle gange fucking stærkere ud, hvis det ikke rimer. Også nogle gange i omkvæd. Der kan det fede i det omkvæd. Det kan være knækket. Det kan være, at der bliver sagt noget eller andet helt fuldstændig, sådan, man ikke havde forventet. Det er fantastisk. Altså, sådan, det er jo det er selvfølgelig også et redskab og et værktøj. Sådan. Men ja. Det har noget signifikans. Og Moments, jeg har tit nævnt The Creator, der er mange år siden, men jeg ser vildt meget op til ham. Han nævner i et interview, jeg så her for et par år siden med Hot 97, tror jeg der, hvor han snakker om Moments i musik. Det er det, han lever for. Det der lidt outré at se stykke. De der sådan... det der kan du huske, eller jeg ved ikke, gør det i Danmark, som jeg er helt tosset med, Papa Erotic for Fros. Han har tit sådan en ting med hans udtale, hvor han sådan meget, og det er sådan virkelig, jeg byder så meget mærke i det, og jeg synes, det er så fedt. En gang kan jeg huske, jeg var sådan, okay, det der, det skulle da fucking phony og sådan noget, og nu er jeg blevet sådan, jeg elsker det, fordi det er så herligt, for det første er det herligt
anti-klassisk, macho, super rap, alt muligt andet. Og for det andet, så er det også bare sådan, jeg vil gerne høre ham udtale de der T'er sådan lidt spagt, sådan lidt, som om det er for meget, du ved, sådan luft på, eller et eller andet, ikke? Det er helt airy. Mm. Og der er tit tænkt sådan, det er signifikant, det klæder, det hænger man fast på. Det er en eller anden underlig sætning, der ikke giver mening, eller sådan, okay, det der, det lyder vildt konstrueret. Sådan nogle ting, ikke? Mm. Fordi der er rigtig meget af det relativt forudsigelige i meget musik, hvis du spørger mig i hvert fald. Absolut. Altså sådan, og det er jo også det, som... Det er også det, vi bliver bedt om at lave. Og jeg bliver bedt om at lave, men sådan, jeg har lige været på en sangskrivercamp, og det var tydeligt, at for hver dag, der gik, der lød vores musik mere og mere som hinanden. Og det er ikke hverken en kritik eller noget, men det er bare bemærkelsesværdigt. Altså sådan, fordi at man er, ved jeg ikke, måske bliver tvunget til at tage form, ligesom det andet, og vi er mennesker, som der lever i flokke, og dybest set alle sammen er bange for at blive spist af de andre aber, så selvfølgelig så finder vi nogle måder at være i ting sammen, og finder nogle måder, vi gør ting på, så derfor så er det fucking fedt og sindssygt bemærkelsesværdigt, når folk faktisk kan have et mod, også for det kræver også mod, og en vilje, for det gør det også, til at skærme sig selv for netop at kunne skabe de små spændende momenter, fordi det er svært at lave spændende momenter i en verden, der er sindssygt konform. Ja, fuldstændig, og jeg har lyst til at sige, at det skulle være ordene for det her, men jeg har faktisk også lyst til at lige at koble noget på, fordi jeg tror netop, at nu er far for at åbne Pandoras æske her, men den her idé om, at rigtig meget af det, som kommerciel sangskrivning jo også skal kunne, det er jo også at passe ind til nogle lidt mere automatiserede, algoritmemæssige ting, så det er klart, at lige pludselig kommer der nogle objectives om, hvis en sang kan være under 2,5 minutter, og måske gå direkte på et omkvæd, og måske også ikke have nogen intro, alle sådan små ting, måske have nogle akkordstrukturer, som er relativt let afkodelige på et kort 12-sekunders loop på TikTok, jamen så vil det faktisk være ret fedt, og jeg siger ikke, at der er nogen, der er onde i det, jeg siger bare, det er nogle mekanismer, der også har været med til at forme det her hos rigtig mange, og det går i sidste ende ind og ændre processerne og det kreative bagved, hvilket jo er lidt skræmmende, og der tror jeg også, man skal nogle gange kunne ture og være modkulturen, og dermed ikke sagt, at kommerciel musik på nogen måde dårligt, det er ikke sådan, jeg har det, men det er bare, man skal spille efter nogle spilleregler, der godt kan være med til at skabe et meget strømlignet output, lad os sige det på den måde. Enig. Skulle vi lave det være sidste? Det tænker jeg, vi lader det sige sidste år. Alright. Jeg synes, vi skal gå videre en gang til, apropos strøm, popmusik og så videre, så synes vi skal gå videre til et nummer, som du vil ønske, du havde skrevet Nyx. Hvad hørte vi her? West Coast med Lana Del Rey. Ja, det gjorde vi i hvert fald. Og nu vil vi så snakke meget om hiphop. Og nok også, der er måske også nogen, der har forestillet sig om, så tager du nok et eller andet, en eller anden version af, hvordan hiphop skal laves. Og så vælger du Lana Del Rey, simpelthen. Og hvorfor har du valgt Lana Del Rey her? Jamen, altså, jeg er selvfølgelig inspireret af mange sådan river. Jeg synes, at How to Pimp a Butterfly albummet er måske, ja, det bedste album ever. Så sådan, jeg kunne godt vælge noget, altså et rap album, eller
en rapper, men sådan... Men jeg synes, at... Altså, jeg tror, at Lana Del Rey... Det er ikke noget, jeg tror, det er noget, jeg... sådan, Lana Del Reys måde at gå til sange på, og måde at skrive på, den formede min sangskrivning rigtig meget, da jeg var 15 år. Altså, sådan... Jeg forstod hende først overhovedet ikke. Jeg synes, at det var gik meget i mål. Jeg synes, det var meget orkestralt og dramatisk. Men jeg tror, jeg har forelsket mig vildt meget i sådan den kontrastfyldte kunstner, som både kan stå med et stort, kæmpe orkester, og være sådan helt afgrundsdyb, samtidig med at hun synger Mapusi Tastes Like Pepsi Cola. Som hun gør på Cola. Som hun så gør på Cola, men i sin intro. Altså sådan første linje. Det er, jeg synes, det er en af de stærkeste linjer, første linjer, der nogensinde er blevet leveret i et første vers. Altså sådan, og det inklusive fucking rapper. Altså sådan, jeg synes, det er så stærkt og super super lollet også, men ja. det bliver sunget så så dybt og så passioneret, jeg tror sådan, det har altid været sådan ret forelsket i sådan, jeg hører sindssygt meget sådan generelt meget sådan, hvad man nok vil betragte som sådan heroin pop. Hvor er vi henne her? Du nu selv lige at tegne min nervekort for os en gang. Peroin på op, hvem har vi liggende her under? Jamen, altså Cigarettes After Sex for eksempel, sådan, synes jeg også er ret heroin på op. Måske mere heroin end det. Det er Lana Del Rey nok også. Men sådan, du ved, noget hvor det er, altså, det er afgrundsdybt, det er ret gotisk tit, altså sådan, det er ret mørkt. Men det er samtidig også voldsomt dragende. Altså, det er sindssygt dragende. Det er meget dreamy. Altså sådan, og det maler sindssygt mange billeder. Og jeg er ikke en stærk producer. Så det gør jeg mig ikke. Man kan sige meget i de her produktioner, jeg tit hører, at tit det, der måske gør det meget sådan drømmende, og så er det jo selvfølgelig mere begrænset tekst. Som også Lana Del Rey sådan bruger. Og hvor at jeg tror, at sådan, så min inspiration bliver meget sådan en blanding mellem sådan tekst og fra tekst og produktion, med sådan, hvordan skaber jeg et billedligt univers, hvor jeg ikke er den, der kommer med alle mulige kommentarer. Altså, jeg gider ikke at være en rapper med en løftet pegefinger. Jeg tror ikke på moral i musik. Jeg tror ikke på, at altså, jeg tror på, at god musik også er underholdning, og man bliver nødt til at skelne etik og æstetik for eksempel. Der er mange, der har problemer med Lana Del Rey for eksempel. Det ved jeg godt sådan. Men jeg synes jo, man skal skelne etik og æstetik. Splatterfilm er også bare en fucking genre. Du kan ikke forsvare den, men det er underholdning, og mange ser det. Og jeg synes ikke altid, at man skal kunne forsvare noget, fordi følelser er noget, vi alle sammen har, og uanset hvad for nogle samfund vi skaber, og siger, hvad der er rigtigt, og hvad der er forkert, så rummer vi alle sammen forkerte følelser inden i os, som vi ikke kan forsvare. Vi har dem fucking bare. Altså sådan, og det synes jeg, den her musik gør fænomenalt, det er, at den er uretfærdig, den er toxic. Ja, det er den, men det er mennesker også, og det synes jeg er fucking vigtigt. Og det kan jeg også godt lide at gøre i min musik. Jeg vil helst ikke være nogen løftet pegefinger. Jeg vil ikke... mit fucking nummer, der handler om, altså, da jeg blev overfaldet og udsat for et voldtægtsforsøg, der er heller ikke nogen løftet pegefinger i det. Det er bare at sige... Det er bare at vise... Det er bare et kameraklik. Og det er sådan... Og det tror jeg, at det, som jeg har taget med rigtig meget for sådan opdragelsen for noget helt andet end rap, som er meget sådan, det er sådan her, det er. Det var også mega tavlet over for rap generelt. Sådan, men sådan, det jeg tager med for det her, det er sådan, det her, det er bare følelser. Det her, det er straight up bare følelser. Og det er vildt rart for mig nogle gange at høre, at folk er sådan, du maler bare billeder. Det er bare dejligt. Eller sådan, fordi det er nok også det, jeg har
efterspurgt måske mest i andres musik, men også noget, som jeg selv synes er fucking vigtigt, fordi det er det, jeg selv bliver forelsket i andet musik. Jeg kan rigtig godt lide din sondring mellem etik og æstetik, og nok lidt den her følelse af, at for følelser kan ikke være forbudte, fordi vi har dem alle sammen. Jeg synes, der er noget meget, meget vigtigt i det. Og den her sådan sammenstilling af noget, der udadtil er ekstremt poleret, og så når du hører musikken, er der bare så meget mere layers til det, og quirkiness, det kan jeg godt genkende. Jeg synes især også, nu faktisk ikke noget med noget omkring nu lige før, men noget, som jeg helt klart kan høre godt igen i din musik, og som jeg også har rost dig for før. Det er den her meget... dels at du har en stil, som er genkendelig, men det her med, at du er meget uforbeholden i forhold til, at det skal være visuelt. Og næsten lige for, jo stærkere billedet kan blive, jo federe er det for dig. Sådan hører jeg det i hvert fald. Ja, jeg tror også, at sådan... Jeg tror også, og det er måske også med dårligt selvværd, der har talt meget ind i det, men i mange år, der havde... Det sådan har det ikke mere. Men i mange år, der havde, var jeg virkelig flasket op på ideen om sådan... at det var det, jeg kunne. Altså sådan, at jeg var ikke den, der blev fremhævet med fede flows, og folk synes også, at min stemme var sådan lidt skæng, og det var den nok også. Men, sådan, men det der med, at sådan, okay, kvinden kan ikke... Jeg tror virkelig, jeg var sådan, okay, det folk synes, jeg virkelig kan, det er at få folk til at føle ting, eller se ting for sig, der ikke er der, eller... Der var en, der engang sagde til mig sådan, du får mig til at tænke på ting, jeg aldrig har oplevet. Du giver mig minder fra min fortid, jeg aldrig har haft, men minder, der ikke findes. Og det synes jeg var et vildt spændende kompliment at få. Sådan, og så jeg tror, at jeg har været meget sådan, okay, så må jeg jo blive den dygtigste til det. Fordi at folk synes ikke, at jeg har været den dygtigste til nogle andre ting, og så var jeg sådan, så er det fucking det. Jeg går all in på, fordi det, jeg kan mærke, at det resonerer med folk, og jeg er selv en sukker for det. Så altså, nu føler jeg også, at jeg gør ret mange andre ting. Sådan. Men det var i hvert fald en måde for mig at dykke ned i det der, at være sådan, okay, de har ikke fucking noget på mig, når det kommer til at male penselstrøg ind i folks små kranier. Sådan, det vil jeg gerne. Det er så sjovt det der, fordi det er præcis det der med flertydigheden. Jeg sukker for flertydighed, og jeg ved godt, at det nogle gange bliver på bekostning af en eller anden narrativ, og så bliver det sådan lidt James Joyce og Stream of Consciousness og så videre. Altså, jeg lytter meget til Luka Def, er også et godt eksempel på en som er shout-out, Johan, som var med i podcasten, for 2 afsnit siden, lyt til den, hvis ikke jeg lytter til den. Yeah. Men i hvert fald, altså, der er også en rigtig god nogle associationskæder, som ligger der, og som ligesom løber ned over en lind strøm, og så får man sagt et eller andet. Og jeg har lyst til at spørge i forhold til den måde, du så skriver på. Altså, nu nævnte du tidligere, at nu er kommet til verden. Sådan ret meget start-stop. Altså, ligger du og marinerer dine tekster normalt? Har du et beat, du ligger over? Eller er det sådan, okay, intuitioner lige her nu? Hvad kan jeg få ned i den næste halve time? Det er meget, meget, meget forskelligt, og hvad jeg har behov for, tror jeg. Jeg tror, at der, som jeg sagde, der havde jeg sådan en, jeg var bare en ud-følelse. Så brød jeg igennem med det, ikke med at stikke fuckfinger, og så var det en ting. Jeg har mine noter på min gamle telefon, RIP. No. Men som jeg egentlig altid bare har brugt til, at hvis jeg hører noget grineren, hvis jeg går forbi et skilt, hvor der står noget lol, sådan, så skriver jeg det ned. Og hvis jeg får nogle idéer, jeg har sådan et langt, langt dokument, der bare hedder idéer til tekster, eller idéer til koncepter. Mange af idéerne kommer aldrig nogensinde til verden, men det er en måde for mig rigtig meget at træne, altså at træne mig selv i, at kreativitet ikke er noget, jeg behøver at have set en indgjørning for, eller have en mirakuløs mandag for. Det er bare noget, der er hele tiden, og der er kreativitet over det hele. Sådan, så den måde har jeg ret godt kunne lide sådan at arbejde på, og så kan man sige med nogle andre numre med pyntpladen, der tror jeg mere, at jeg har tænkt, okay, det her, der er så mange følelser på spil i rigtig meget af musikken, og i rigtig meget, mange af numrene, at jeg bliver nødt til at have, fordi jeg synes også, at den gode tekstskrivning er også kommunikation. Og det, der også er med at male mange billeder, det er jo også, at man kan sidde i en situation, hvor man har malet helt vildt meget, men folk ikke fatter, hvad der foregår, fordi der foregår alt. Så det vil sige, at der foregår intet. Altså, er vi til fanisering lige nu, eller hvad der foregår? Nej, billeder over det hele? Det der med, at man bare står og sådan, okay, mere vil have mere for Walker Shane-pladen, den er blevet rost helt vildt meget. Men den handler jo også om altså, vildt mange billeder.
men du kan nok ikke rigtig komme med noget konkret på, hvad der sker i den. Og så kan man sige, med pyntpladen, der havde jeg det meget sådan, okay, musik er også fucking kommunikation. Og hvis folk ikke forstår, hvad jeg kommer til at sige nu, så er det fucking ødelagt. For der er mega mange historier her, der er sindssygt vigtigt. Snavs, sindssygt vigtigt, at sådan, den skulle, altså, den skal være så on point. Så der er ikke så meget plads til billeder. Andet end jeg bare kan beskrive den her person, jeg har mødt. Men, sådan, men det er bare meget lige på on point. Der er ikke plads til at male alt muligt pænt. Det skal bare leveres. Altså sådan, så på den måde kan jeg godt gå meget forskelligt til værks. Men det du gør med snavsnummeret, for nu tager det helt, helt specifikt, som jo handler om den her karakter, som udadtil er en person, men i, når patienterne er trukket for, er han en helt anden person, og så har jeg ikke sagt for meget. Mm. Den synes jeg jo præcis, du lige præcis formår at køre, for den handler helt tydeligt som noget, og man behøver heller ikke at tage den helt store dissekeringspincet frem, for at finde ud af, okay, det er i gang med noget her. Men du er alligevel, du stopper den alligevel subtilt nok på en eller anden måde, til at man lige skal tolke de sidste 20%, eller de sidste 15% på en eller anden måde. Synes jeg i hvert fald, når jeg sidder og lytter til den. Mm. Fordi det netop ikke er, og så skete der det sådan, okay. Altså, det er jo en præferenceting og så videre, men jeg synes netop, det er rigtig magisk at kunne lave de her sange, der handler om noget, og ikke bare bliver associationsskeder, men som også slutter et sted. Mm. Og det synes jeg netop er den store øvelse for rigtig, rigtig mange, fordi du kan også bare ind med at compounde en masse fede oplevelser, linjer og flow bites og sådan noget der. Og det tror jeg, altså det kan også nemt blive bedre, men så kan man også godt ind med at skrive. Det kan godt være det der ligesom, det er der ikke noget i vejen med som sådan. Det kan godt bare ind med at være, hvis man gerne vil rykke det op i et sted, hvor man har en samling af numre, lave et værk, lave noget, der rent faktisk har en længere lasting, så er det også fedt at kunne sidde og snakke lidt om, hvad ens nummer handler om. Det er det jo, og sådan, og hver ting til sin tid, tror jeg også. Jeg tror, at det handler rigtig meget om, at man gør sådan nogle, det har jeg i hvert fald måttet gøre rigtig meget, og jeg kan heller ikke se mig fri for, at der helt sikkert også har, det har også haft en stor betydning, at jeg har haft mødt og blevet veninder, og meget tæt med Sofie, der går under navnet Sofie 1998. Shout out til Sofie, du er inviteret i podcasten. Shout out til Sofie, som jo skriver tydelig popmusik, altså hvad jeg vil kalde for økologisk pop, sådan hvor at der er der ikke særlig meget plads til tekst, men sangteksten betyder alligevel. Undskyld, men er det ikke rigtigt? Jo, men det, prøv at høre, det er så rigtigt, og jeg har også lyttet til noget Sofies musik, og jeg vil give dig fuldstændig ret. Jeg sidder bare og tænker på, lige før der sad om heroinpop, er det simpelthen aksen det her, ikke fra økologi til heroin? Ja. Nå, altså sådan, det er bare den der sådan lækre sådan. Der er ikke så meget pis her. Det her, det er bare folk, der kan. Der har hele pakken-agtigt. Der sådan, spiller som en drøm. Og altså, Sofie både producerer og skriver som en drøm. Og der kan man altså, og går ekstremt hånd op i sangskrivning. Men der er jo væsentligt færre ord i en popsang. Det vil sige, at hun skal være så tydelig, men alligevel skal det også skille sig ud fra mængden, så derfor så skal hun være ekstremt klar og tydelig i sin kommunikation på de få linjer hun har, plus at det skal være, at det skal have noget andethed, en andenhed, som skiller sig ud for resten. Og det er sindssygt svært at ramme sådan. Og jeg tror i hendes rejse med det, der har jeg haft snakket rigtig meget med hende, og har sparet rigtig meget med hinanden. Og det har hjulpet mig rigtig meget med, sådan faktisk, med pyntpladen generelt. På hvert fald både hvorfor er jeg her, og snavs især. Fordi at tydelig kommunikation til en lytter, altså også bare kan være fucking altafgørende, for at folk også ved, hvornår de skal sætte nummeret på. Men folk ikke, altså sådan, det er da sådan ret afgørende, føler jeg, at folk de fatter. In case of heartbreak. Præcis. Break glass. Præcis. Sådan, og, altså, det har jeg virkelig lært meget. Så det der med også sådan, ja, at komme lidt ind sådan, ja, i nogle miljøer, hvor der også er mere et fokus på popmusikken, den skarpskårne pop-ting, sådan, så altså, har også påvirket mig til at sige sådan, okay, hvordan kan jeg skære, altså. Jamen 100%, prøv at det går så rent ind, og også fordi, jeg vil jo også få den påstand at sige, det er jo for sådan nogen som os, der er måske, der er jo skolet i at have, du har 16 takter, og de 16 takter, der kan du godt proppe
13, måske endda 15 stavelser ind, hvis du er rigtig god, mm-hmm. og beatet går rigtig, altså sådan, så er det jo også sådan, okay, du må sige fire ord i den her sætning, og verset skal faktisk helst være 8 takter, måske 4, hvis du er rigtig god, for så vil man plads til omkvædder der, hvor det går melodiamok, ikke? Jo. Og hvor man er sådan, det er sgu da svært, det er sgu da ikke bare noget, det kan jeg da ikke bare omstille til, jeg har haft al plads i hele verden til at folde det ud, og alle mine jokes skal blive forklaret helt i bund. Ja. Det er noget helt andet måde at skrive på. Jeg ved godt, en popmusiker vil sige, okay, det er jo alt for svært det her med trick og sådan noget der, men bottom line, du skal veje dine ord meget mere, og du skal også få det, der kommer imellem ordene, til at have langt mere rum. Ja. Så derfor har jeg lyst til at spørge dig, altså sådan, nu har du også lige været på Songwriter Camp, ved jeg, og du går på koncert og så videre, er det noget, du sådan, altså, vil du gerne transcendere ind i en mere poppet verden? At du er jo... Altså, Nybo synes jo, jeg er mega pop. Nybo har mange holdninger. Hej Nybo. Hvad hedder det? Altså, jeg ved ikke helt, hvad jeg vil. Jeg sad og rev mig selv i håret over, at i går i en session, som mig og Exxon havde, hvor vi sidder i en proces lige nu, hvor vi skal finde hinanden i studiet igen, som jo både er mega, mega dejligt og mega spændende at være i. Og samtidig så tror jeg, han sagde til mig sådan, jeg ved præcis, hvad jeg skal, når jeg har Park i studiet. Jeg ved præcis, hvad jeg skal, når jeg har ham her i studiet. Sådan. Men jeg ved ikke præcis, hvad jeg skal med dig. Fordi du kan både lyde som nu, og du kan lyde som snavs, og det kan være som koldt udenfor. Sådan, det kan være meget forskelligt. Og det bliver jo ikke nemmere af, at jeg bringer Serious After Sex eller Lana Del Rey blandet med Ray til sådan altså, og Kendrick til sådan referencelyt. Altså fordi der er ikke nogen holdepunkter, det er uhåndgribeligt. Og jeg tror jeg nærmest sådan, jeg tror ikke den lyd, må jeg sige til ham i går, sådan, jeg tror ikke den lyd jeg vil have, den eksisterer endnu. Så og det er pissehårdt. Men sådan, og jeg, den er helt sikkert både, jeg ved at den sound, jeg gerne vil ind i, er helt sikkert, den er melodisk, 100%, hvis det er det, vi tænker, når vi tænker pop. I don't know. Sådan, men den er helt sikkert skide melodisk, men den er også, føler jeg, mega gritty, altså, og eksperimenterende. Altså, så jeg føler lidt, at sådan, jeg er helt sikkert mere pop end mine hiphop-kollegaer. Men hvor jeg lige ender på spektret? Jamen, jeg ved også godt, og det er også et underligt spørgsmål, for det forudsætter også en eller anden forståelse af, at der er en eller anden lyd, der er pop, og det betyder populær musik, og hvis nogen synes, at en melodi kan være det, det er jo heller ikke for, at man skal definere det, men det er bare virkelig, at du ved, der er nogle tilbøjeligheder, og ja. Nogle ting, som du talesætter, som i hvert fald i høj grad også antyder, at der er noget, der ligger noget magi, som måske kan unlockes der. Og det er ikke, fordi jeg regner med at få noget entydigt svar på det, på den måde heller. Men jeg synes faktisk, det her taber lidt i noget, det er andet sjovt, vi snakker om før, fordi det spørgsmål, jeg tit gerne vil stille, men jeg synes, det er svært at stille, for det kræver også en eller anden form for sårbarhed og åbenhed. Men det her med, om der er noget, man synes er svært, når man laver musik. Og det lyder som om, det her med at gå i gang med nye projekter godt kan være. Skal vi til at lære et nyt sprog? Skal vi til at opfinde en ny måde at tale på? Ja, jeg synes, det er sindssygt svært ikke at lukke andre ind i min proces, fordi jeg i bund og grund er så usikker på rigtig mange ting. At hvis jeg sidder lidt for meget i et studie med nogen, der har nogle... Altså, jeg sad i foråret i et studie med en kæmpe, kæmpe producerkanon, som var meget sådan, ja, nu kan man jo heller ikke, kvinder, der tuder over, at de ikke får opmærksomhed i forhold til playlister og sådan noget. De kan jo også bare lade være med at lave sådan noget privat musik. Og jeg følte mig ikke ramt, da han sagde det der med, sådan, at man var tude. Jeg følte ikke rigtig, at jeg tude over, sådan, over noget, men det der med sådan at lave privat musik, der kunne jeg godt mærke sådan, hvad betyder det? Forstod du, hvad det betød, eller hvad? Sådan? Jeg tænker, det betyder noget med sådan, at man laver musik, der er for introvert, og som er for meget ens eget liv, hvor man ikke tager hensyn til andre.
Og det, altså, jeg har siddet med underlige manager-typer, som der også har sagt nogle ting, hvor at selvom at jeg kan gå hjem igen og sige fuck ham, så er det stadig sagt, og jeg tager det 100% ind, og ekseren er sindssygt god til at sige til mig, sådan, hov, hvorfor er det, du synes, at du skal det der, eller hvorfor er det, du gør det der, eller sådan. Så det gør, at jeg tager nok ret meget en angst med ind i studiet. Ret meget for at, altså, og der er virkelig en stor opgave i, især for dem, tror jeg, der arbejder tæt sammen med mig, som så bare er ekseren, at hjælpe med at skrælle de lag af først. Og det er sindssygt svært at skrælle af, fordi at, jamen, nu står jeg også her, sådan, og det er gået helt vildt godt. Altså sådan, det er gået sindssygt godt. Især det seneste år, men det er jo bare gået sådan organisk, helt vildt godt, sådan sund karriere. Hold op. Altså, yeah. Sådan, så det er også det der med, sådan, hvad er det næste, og jeg burde jo være mega glad, og så kommer der nogen og fortæller sådan, jamen du burde egentlig også bare synge noget mere. Og så nogle gange, der ved jeg ikke helt, om jeg så synger noget mere, fordi jeg har fået det fortalt nok gange. Det er jo også mega sårbart i virkeligheden. Men sådan, jeg ved ikke, om jeg selv synes, at sang er fedt, fordi at jeg synes selv, altså fordi jeg selv synes, det er fedt, eller fordi jeg har fået fortalt nok gange, at det ville være fedt, hvis jeg gjorde det. Men jeg tror, altså, er vi ikke... Tak, fordi du deler det her for det første. Det er mega sejt, sådan straight up. Men sådan, jeg kender godt lidt til den der følelse af, gør jeg det her, fordi jeg vil, eller er det en ydre påvirkning? Og jeg tror bare, man er jo en sum af sine indtryk og sine oplevelser og alt sådan noget der, og både de gode og de nederen af dem, ikke? Det er lidt det der med, hvad er egen fri vilje? Hvis du bliver helt filosofisk nu, ikke? Fordi hvis man hele tiden, du bliver hele tiden udsat for en eller anden form for præning, og nogle mennesker siger noget til dig, der vægter mere end andre, og så kan det være, at du gør det modsat, fordi du siger det i spite, i fortryd eller i trods, ikke? Mm. Og andre gange, så er det sådan noget med, okay, shit, hvis den her person siger noget, så lytter jeg virkelig. Men det er jo alt sammen en sådan blanding, eller noget, der ligesom tilsammen udgør den her human experience, som der snakket om, ikke? Ja. Men jeg kan godt følge dig i, at den der, selvom man skal prøve at lukke det ud, så er det stadig blevet sagt. Det er stadig blevet, og det er stadig, jeg skal forholde mig til. Ja, det er stadig noget, det findes nu, det er sagt højt i rummet. Og altså sådan, det, ja, så det arbejde prøver jeg virkelig, og det er meget, igen, i startprocesser. Det, jeg elsker at være i processen, når jeg først er i process, så skriver jeg derudaf, sådan. Men når jeg skal ind i den, så tager det fucking lang tid, fordi at der, altså at folk, man skal efterlades uden for døren. Altså sådan, man skal simpelthen have alle de smarte bemærkninger, som jeg har fået at vide, sådan, dem skal jeg pænt lade blive uden for døren. Altså i virkeligheden, altså, og det gælder jo også mine musikkollegaer, som jeg synes er mega dygtige, eller sparringspartnere, hvor de kan jo også sige ting, hvor jeg kan være sådan skide uenig. Dem skal jeg jo også lukke ud. Altså, sådan, så det er det der med, sådan, ja, den proces, og så tror jeg, at rigtig mange sagde også i starten, og det føler jeg også, det her miljø bærer rigtig meget præg af hiphopmiljøet, sådan, at der er rigtig mange, der ser sig selv udefra hele tiden, og når man ser sig selv udefra konsekvent, så fylder man hele rummet op med sin egen usikkerhed. Og man sidder hele tiden oppe i sit eget overjeg, fordi at man hele tiden sidder og vurderer, hvordan at man nu ser ud. Og hvis man hele tiden gør det, så er man jo også mega dominerende i et rum, for du fylder det op med din egen usikkerhed. Der er ikke plads til nogen andre. Og det tror jeg rigtig mange, fra hiphopmiljøet, og inklusiv, tror jeg, mange jeg kender, og inklusiv mig selv, sådan, tenderer og har tenderet til at gøre, hvis man ikke bliver opmærksom på det. Fordi vi skulle gerne ned i vores underbevidste og ned sådan og mærke, og hvad vi egentlig har lyst til. Men hvis vi hele tiden sidder heroppe og vurderer alt, så kan vi lige skal gå hjem. Vil du lade det ved ordene, og så justerer vi hastigt videre til det sidste punkt, som er et nummer, som du er stolt af at have skrevet, Anna. Min stemme, den går ned og vælger. Kom og nær mig.
jeg fortjener store scener og koncerter. Derfor du er der. Fri bag til alt på dit spillested. Lad mig ryge indenfor som den eneste. Stjerner i rummet ud på gulvet søger noget til deres egne verdener. Vi skal have noget stærkere. Præsenter mig for dine fine venner i din klasse. Ingen til det, men I kender alle. Smerter. Du holder mig lidt for tæt. Jeg smiler, prøver på at fjerne mig. Som ingenting, det er sket. Snakker videre, hjerter siger, der er så meget, jeg kan lære. Det hele, det går stærkt, når du svinger mig på gulvet. Det hele, det går stærkt, når du fører mig gennem rummet. Åbner til kontoret, bær mig døren, lukkes i. Triumf i blikket, øjne symbolik på sejr og krig. Lyset, det er slukket, ordene på tungen. Fanger mig, banker mig, kysser mig på munden. Fanger mig, banker mig, tager dig din tid. Jeg ligner fjernsynet med lyden skruet ned. Alright, Nyx. Hvad hører vi lige her? Mærker. Vi hørte mærker? Ja. Yeah. Damn. Den er du stolt af, at du har skrevet? Ja, den er ret stolt af, at jeg har skrevet. Hvorfor? Fordi jeg synes, det er ret ind til benet. Jeg synes, det er meget tydeligt, hvad der foregår i nummeret. Jeg synes ikke rigtigt, det er til at tage fejl af. Samtidig så var det nummer, jeg personligt havde brug for at skrive. Og er bare skrevet 4 linjer ad gangen op i en vindueskarm. Og så bare indspillet det der gangen. Så beatet er også blevet lavet undervejs med små effekter på at få understøt, hvor jeg skulle hen. Så var jeg glad for, at det ikke trak ud, og der var et andet vers på. Jeg synes, det var fint. Det er fint, jeg synes ikke, der mangler noget. Altså, der er vildt mange, der har brokket sig over det. Et kort nummer, sådan, det har du regnet med, det er. Det er et sindssygt kort nummer, sådan, der skal ikke siges mere. Dit label havde stået. Klappet i højre. Ja, præcis. Men sådan, hvad vil jeg have? Altså, jeg var meget sådan, skal der være en retssag eller sådan noget i andet værelse, hvor man snakker om det og snakker med bistandsadvokat. Glem det. Fordi så kommer vi over i alt muligt, som jeg faktisk ikke havde brug for at sige. Men det er fuldstændig ligegyldigt. Det her, det er bare et kameraklik. Og så kan jeg huske, at jeg sad med en pige, jeg tror, at for alle har nummeret været klar kommunikation, bortset fra nogen ude fra min skole, der var i tvivl om, hvad linjen, jeg ligner fjernsynet med lyden skruet ned, hvad jeg mente med det. Og så sad jeg med en pige og fortalte om den her oplevelse, hvor hun sagde, det er kun sådan en linje, hvis man forstår, hvis man har prøvet det. Og der kunne jeg mærke sådan, der lige pludselig så gav det mening, at jeg har lavet den sang. Altså, hun er så desværre ikke den eneste, der har været ret mange, der har skrevet til mig, hvor det lige har ramt dem sådan lidt ekstra hårdt, fordi de enten har en veninde, der har oplevet det samme, eller de selv har oplevet noget lignende, sådan, synes jeg bare, at det var vigtigt. Og det er ikke særligt tit, at jeg føler særlig meget vigtigt. Sådan havde jeg det også med snavs. Sådan, det synes jeg er vigtigt. Men med den her, der var det som om, at netop måske også, som du sagde det før, sådan, der er mange, der forstår snavs, men der er også mange, der ikke forstår snavs. Du kan også bare lytte til et fedt beat og et fedt flow i snavs. Men du er ret meget tvunget til at forholde dig til, hvad der foregår i det her. Det betød enormt meget for mig at både skrive det, men det har faktisk også betydet enormt meget at høre andres reaktion på det. Og en ting er andre piger, der har oplevet noget. Altså, det er også en vild følelse, men det er også en vild følelse at høre guys, som jeg ikke kender, eller folk inde på politikken i jakkesæt, der sidder og har det så, altså der bliver så ramt af det nummer,
Og det, altså, så jeg tror, det er den der sådan ufiltrerethed. Og sådan, her er der ikke, der er ikke så mange billeder. Det er måske et langt billede, men, men der var ikke noget, der, der er pakket ind i det. Jeg føler, jeg ser, jeg svæver. Sådan, nej. Det er bare en fortælling om at være menneske. Og det sådan... Ja, en fortælling om, at vi går fortræd, altså... Ja, altså en fortælling om... Ja, absolut. En fortælling om, at vi går fortræd, og sådan... Og det er også sindssygt sårbart at skrive om. Sådan, jeg har lige hørt en demo med, en af mine kammerater, der, der har lavet et langt nummer om, at vi går fortræd. Og selvom det ikke er ham, det handler om, så skriver han det jeg-person, og hvor jeg var sådan... Gud hvor modigt, altså sådan, gud hvor modigt, sådan, tænk at rappe om, at få tæv i skolen hver dag. Altså sådan, jeg kunne mærke, hvor ondt det gjorde på mig, sådan, da han fortalte, da han skrev om det. Selvom det er en fiktiv historie. Og det her, det er sådan, altså uanset om det er en rigtig historie, eller ej, det er sådan en rigtig historie, men selvom det ikke er, så tror jeg måske, det er det samme, som andre også har oplevet. Det der med sådan, at man rapper tit så smartspilningsagtigt. Og der er ikke noget smart. Der er ikke noget smart i at blive gjort fortræd. Eller være i det. Sådan. Det er jeg ret glad for. Af den grund. At sådan, jeg er glad for at skrive det. Jeg er glad for reaktionerne på det. Og jeg er taknemmelig over, at jeg ikke synes, at det var too much. Fordi den sad jeg også lidt med. Og var sådan, yeah. Men jeg er jo ikke særlig sej på det. Altså, der er noget med at tage sit narrativ tilbage, også forestiller jeg mig også, ikke? Og det her med at ligesom at gøre, og i hvert fald gøre en del af fortællingen til sin egen, kan jeg næsten mærke det. Så tænker jeg også, vi er tilbage ved de her billeder, sådan lidt her meget fitting for lige at binde alle snorene sammen her. Mm. Og også noget af det her kodesprog på toiletter og andre steder, som du har talt om før i din musik også. Mm. Det her med, at du på en eller anden måde føles, som om du kommunikerer også lidt sådan underliggende, også selvom du måske ikke selv har været sådan helt bevidst om det på det tidspunkt, hvor du har gjort det. Men altså, dem der ved. Og det er jo tit, det man snakker om, ikke? Den der indsigt, man kan kommunikere med nogle gange, hvis man har oplevet noget. Og her snakker jeg bare generelt i livet. Man kan fortælle noget med de der små, altså de der små indkodninger op, og små differencer i det. Ikke? Det der med, det er bare det, man kan være med til at skabe nogle virkelig stærke narrativer, nogle virkelig stærke billeder og fortællinger også. Og det synes jeg, er det, du også gør på nummeret her. Tak. Det er sjovt, sådan, fordi i forhold til det, der... Jeg synes jo, det der er fint, når du siger det, vil jeg bare lige gribe dig og sige, jeg synes jo, at hverdagen og hverdagsemner og hverdagssituationer er sindssygt interessante, for der ligger sygt mange lag i måderne, vi tænker på, uden at vi, altså, mig og min kæreste, vi skulle på skiferie, og jeg har aldrig været på skiferie før, og vi kører op i det her Narnia-landskab i Sverige, og der er... Det er noget af det smukkeste, jeg har set i mit liv. Jeg troede, jeg ville have det. Det gør jeg ikke. Det var noget af det fedeste, jeg har oplevet. Og hvor at jeg kigger ud på alt det her nyfaldende sne, der bare ligger. Og det har ligget der længe i dybe lag. Sådan, og kæm, altså, det er så uberørt et landskab. Og så siger jeg højt til min kæreste. Siger, det er sjovt, jeg har bare lyst til at springe ud i det og bare smadre det. Og så tror jeg spørger ham, om han har det på samme måde. Og så siger han, på ingen måde. Nej, det har jeg på ingen måde. Og den oplevelse kan jeg stadig huske. Den meget korte samtale, den sluttede der, kan jeg stadig huske. Fordi jeg tænkte, det er sjovt, det er en mega ligegyldig samtale. Men jeg synes lige pludselig, det sagde noget om, hvor vi kommer fra. Det sagde sindssygt meget om, hvad vi har med i hver vores bagage, og hvordan en måde at gå til livet på og håndtere verden på. Og det finder man netop i hverdagsglimtene. Og så derfor er det også sindssygt fint nogle gange, ikke at finde de rigtige ord for noget, men bare sige det, tingene som de er. Fordi at man afslører sig selv mega meget hele tiden. Altså, tror jeg. Jeg tror det er meget rigtigt. Jeg kan huske, at vi også engang haft den her samtale før, hvor du sagde til mig, at du synes, at knækket og grimme ting var smukke, og at nogle gange så skal man kunne kaste det hele op i luften og ødelægge det lidt. Det er jo nok også noget, der danner meget bevæggrunden for din musik og for pladen Pynt her, som nu er den snart 2 år gammel. Kan det passe? Overhovedet ikke. 1 år. Kun 1 år gammel. Ingen gang. Jeg får bladet den sammen med nogle andre ting så. Ja. Men
det er jo en stærk opfordring til alle mine kære lytter derude, alle lytter af podcasten her, til at gå ind og tjekke det ud, og tjekke Anders ud, Nyxos musik ud i det hele taget. Det må jeg gerne. Og så køb billetter til den 10. januar på Hotel Cecil. Man kan eventuelt give en tidlig julegave til en hot date. Det er en stærk anbefaling herfra. Anna, vi er nødt til vejs ende, selvom jeg er sikker på, at vi kunne snakke meget længere tid om både løst og fast herfra. Men vi har jo en lille del af afslutningen på programmet her, som går på, at man får et spørgsmål fra den sidste gæst, som har været med, og så stiller man et spørgsmål til den næste. Magien er så, at du ved kun, hvem du har fået spørgsmål af. Du har fået spørgsmål af Luis Jato, som spørger, hvis ikke drømmen eller målet bliver nået, var det så det hele værd? Nej, og det er lige præcis det, der er pointen. Man skal ikke gøre noget, fordi det var det værd. Altså sådan, man skal jo netop gøre noget, der ikke er noget værd. Altså sådan, det er jo der, at det bliver fucking spændende. Det er jo der, det er jo det, der hedder en hobby. Og det er jo det, der, altså, det er jo det, der giver livet mening. Sådan alle de gange og alle de timer, musikere bruger i studiet på at sidde og skrive, kan det betale sig? For det er også det, jeg føler, han spørger om. Jeg tror, var det det værd mennesket. Jeg tror ikke, det var det værd i kroner og øre, skal jeg lige skynde mig at sige. Altså, was it worth it? Var rejsen, var turen? Vi snakkede meget i vores episode, skal jeg lige give nogle nuancer her, omkring, at du er nødt til at nyde turen, og ikke kunne nyde at stå på målene, når det er nået. Var turen det værd, hvis ikke du nåede præcis derhen, hvor du har drømt om? På den måde, klart. Jamen altså, så 100% selvfølgelig. Jeg synes, lige nuancerede den, og lige hurtigt kan godt høre jer. Altså, ja, jeg tænker, at jamen altså igen, sådan, musikerlivet er så fucking spøjst, ikke? Sådan, for en måned siden, der stod vi foran altså, så mange tusind mennesker. Og i sidste weekend, jamen, der fortalte dig, der stod jeg i en skov, lidt uden for Stockholm, og spillede klokken, jamen, 1:15 om natten, et sted, hvor den, der havde været på før mig, var sådan en sådan Elvis-mimer, hvor holdet spillede på luftgitar. Altså, det er sjovt. Altså, du ved, ja, altså, jeg tror, jeg vil citere Line Raffen og sige, sådan, når hun siger, jeg har ikke haft et hit siden From Paris to Berlin. Så bottom line is, at det skal eddermame være sjovt, for man har lyst til at fortsætte. Og jeg synes, det er fucking sjovt. Fandme. Ellers har jeg ikke gjort det. Fandme så. Anna, har du spørgsmål til næste gæst her i udsendelsen? Det må være på den helt store og på den helt lille klinge. Hvem skal du have ind i studiet? Det ved man det ikke. Det må du ikke få at vide. Nej, det må jeg slet ikke få at vide. Hvordan håndterer du en skriveblokade? Ja, tak. Ved du hvad? Nyx. Det var ordene for i dag. Tusind tak, fordi du gad at være med her i Proces Podcast. Tak fordi jeg måtte. Og til alle derude, vi lyttes ved om en uge.